nu er vi på vej hen og hente et buket blomster til Lilly, som skal have den. Og vi skal skynde os og passe lidt på, for hun kommer den her vej, og hun må ikke se, det er en hemmelighed. Hej. Jeg skulle hente en buket blomster. Ja. Ej, hvor er den flot. Det er godt. Det er lige sådan en, hun har fortjent. Det er godt. Ja, det er godt. Tak skal du have. Ja, hej, hej, ja. Tak. Vi skynder os ud, før hun ser os. Ja. Hej, hej. Hej. Det betyder, at man har gjort en helt speciel indsats som frivillig. Det er simpelthen en hædersbuket til at sige, at du har sørget og gjort et flot arbejde, og det vil vi gerne anerkende, at du har gjort. Så kører vi. Nå, jeg tror, at Lilly står herinde bagved. Goddag, Lilly. Det er jo svært. Goddag med dig. Du skal have en buket, fordi du er så fantastisk. Det skal du. Og jeg har sådan glædet mig til at give det til dig. Fordi jeg synes, du har sådan for det. Tusind tak. Det synes jeg. Tusind tak. Her, den får du lige. Ja. Og ved du hvad, Lilly, den skal du have. Fordi, tusind tak. Fordi, og det besluttede jeg den dag, jeg var nede. Og flygtningene var lige kommet. Ja. Og du, jeg siger, du ser bedre ud i dag, end du gjorde den dag. Ja, det. Fordi, der havde du simpelthen arbejdet hele tiden. Ja, det havde jeg. Og så viste du en fantastisk flot butik frem. Den tak. Var bare på plads. Og så sagde du, jeg giver ikke op, jeg er en rigtig rød korspige. Ja, det er jeg. Men jeg er stolt over den. Det må jeg nok sige. Fordi men jeg kan ikke beskrive det at få sådan en buket blomster overhovedet. Det kan jeg ikke, fordi det her, det er mit et alt. Det er mit andet hjem. Det er butikken. Og selve Røde Kors. Og kan gøre en forskel. Det er mit hjerte. Simpelthen. Så det er meget overvældende, det der. Da jeg var hernede, mens der var alle de flygtninge, og jeg besøgte Lilly, jeg tog faktisk et fotografi af hende og sagde, det vil jeg gerne have oversætte i mit Røde Kors, for jeg synes, at man skal se, hvad det er, du laver. Og så på vejen kom jeg i tanke om, nej, hun skal have buketten. Så det forestod jeg så, og det var der selvfølgelig enighed om. Og det var fordi Lilly både havde arbejdet så hårdt med flygtningen, men samtidig var hun jo udsat for den meget ubehagelige ting, at hun blev fotograferet stående ved siden af en person, som spyttede ned fra en bro. Og det kom i landets aviser, og hun blev udsat for så meget arbejde og så mange problemer i forbindelse med det. Selvom der kom journalister og andre kom ned og prøvede på at rette op på historien, så var det jo en kæmpe pres på hende. Hun var rigtig ked af den situation, der var, men jeg synes, hun klarede det helt enestående, samtidig med, at der var alt det her ekstra. Så der kom jeg til at tænke på, at det skal bare være Lilly, der skal have den buket. Kommer der flere, og vi skal stå i samme situation, som vi gjorde den 7. september, gør jeg det gerne. Så er vi forberedt. Og vi har tøj til dem. Og jeg har ude bagved, så de skal hverken fryse eller noget. Det skal de ikke. Så det gør jeg gerne. Alt for Røde Kors.